Det, der fascinerer, er jo, at det er jo en helt ny verden. Der var helt vindstille, der var ikke, måske der var 1 sekund med vind eller sådan noget, men der var slet ingen lyde overhovedet, da det var en rigtig stille aften. Og så kom de der bare svævende ind, uden at man kunne høre eller noget. Det eneste man kunne, det var bare se de der orange pletter, der kom. En stor komponist, han har musikkendskabet med sig. Niels Bohr havde videnskaben med sig omkring kernefysik og den slags ting. Og på den måde har jeg haft indvendig en viden om, at det var ligesom jorden, og det hele var skruet anderledes sammen. Der findes måske noget uden for vores egen lille planet, og der findes måske andre planeter i vores solsystem, som er beboet osv.